og velkommen. I dag der skal vi lige prøve at se på, hvordan vi tager billeder af vores kære små, eller vores kære RC-legetøj. Der er jo selvfølgelig flere forskellige slags udstyr, man kan tage det med. Og i den her video, der kan du glemme alt om sådan noget som det her